Allesammen, velkommen til en lille her random video. Det er alle mine videoer, men for det første, så er det fandme, at der kommer en ny hovedtelefon af. På. Kan I overhovedet se, hvor der står? Jo. Audio Technica ATH M50. Mega fed. Det er bare slet ikke, hvad jeg siger lige nu, men det går nok. Så der kommer en anmeldelse om dem på dem her, når jeg lige har fået brugt dem lidt. Og det lyder mega godt. Og planen med den her video er, fordi at i morgen klokken 2, onsdag den 9. klokken 2, der tager mig og tre af mine venner med i Greve Svømmehal. Greve Svømmehal. Så hvis der er nogen, der har tilfældigvis skulle være dernede, så ved to-tiden, der er vi også bare lige sådan reminder, fordi det går meget sjovt nu. Der var nogen fra kanalen, der så hernede. Tror jeg ikke, der er, men det går meget sjovt at se alligevel. Det er egentlig bare det, og I må have det godt til at ses igen. Hej.